Policia. Lad os gå ned og besøge Skøre. Hej, mit navn er Ibsen. Jeg kommer fra Freak Television. Og vil lige komme ind og besøge dine beboere. Ja, bare ryk. Hvorfor sagde den, Rico? Det var sgu ikke med vilje. Kom ind. Der er mange over. Hey, hvad hedder du? Jeg er Elverkongen. Gennemrejse til det forglemte land. Hvor gammel er du? Jeg er Elverkongen på gennemrejse til det forglemte land. Okay. Vi kommer tilbage til dig. Jeg er Elverkongen på gennemrejse til det forglemte land. Hej, lad os gå videre til den næste. Jeg er Elverkongen på gennemrejse til det forglemte land. Hej, du hedder Fred Morrison. Ja, du har på plads sidste uge, ikke? Hvor gammel er du? Jeg er Elverkongen på gennemrejse til det forglemte land. Tag dig sammen, mand! Hej igen, altså. Vi må undskylde de voldsomme scener lige før, men lad os gå videre til næste beboer. Hej, du hedder... Jeg er gennemrejse til det forglemte land. Kan du ikke lige få ham til at høre? Det kan godt være, at det er derovre. Så kan vi måske få lov til at fortsætte. Hej, du hedder Niklas, og du er rigtig slammet. Læg dig nu ned, mand. Du hedder Niklas, og du er rimelig spastisk, ikke? Har du tænkt dig at svare? For satan. De hedder rømme nogle idioter herinde, mand. Lad os gå et andet sted hen. Hvad er det, vi skal? For en måneds tid siden var vi ude og besøge en galaanstalt. Og vi har fået en melding om, at alle beboere er stukket af, inklusiv sygeplejersker. Her har vi nogle videobånd for forskellige forretninger og folk, der bare har optaget dem. Det frarådes for børn at se dem. Jeg var Elverkongen, og jeg var på vores gennemrejse til det forglemte land. Fint. Nej, må jeg få den cykel? Sagde du? Må jeg så få den cykel? Jeg har skaffet et interview med sygeplejersken, som vi er ude at besøge. Hej, du er sygeplejerske på den gamestand, vi er ude at besøge. Hvordan er arbejdssted? Det er jo fint nok, men jeg er lidt gal i gang med det. Okay. Synes du, det er rart? Ja, det er meget sjovt. Er det ikke lidt ubehageligt at være sammen med sådan nogle lidt underlige mennesker? Og nogle gange, men det er jo meget fint. Ja. Ja. Hvor skal du hen? Skal jeg lige ud og have luft?
Men det var så Freaky Television for i aften. Vi er tilbage næste uge. Præcis samme tid. Kiss my balls.